Det er en helt særlig dag i dag for os, fordi vi åbner en hal, som mange har ønsket sig i så mange år, og har brug for i så mange år, er den her. Og som borgmester og jeg er glad af tre grunde. Halen er her, den er kommet til tiden, og den er kommet til prisen. Det er rigtig vigtigt. Jeg giver lige hånd til den her by, og det er en fantastisk. Her er vi så